Hej alle sammen og velkommen. I dag vil jeg prøve at analysere patch 4.8. Og rent faktisk lavede Riot en fejl ved at de ikke fik lavet det, som de rent faktisk skulle have gjort omkring turret aggro. Det har de åbenbart valgt at tage tilbage og prøve at fikse det til næste patch. Men lad os gå videre til de ting, som der rent faktisk har gjort noget ved. Blitzcrank for eksempel. Hans Q er blevet mindre mana cost, og det samme er hans ultimate. Det gør ham bedre i early game i hvert fald, specielt med Rocket Grab, på grund af at det koster så meget mana, at han kun kunne lave en eller to, og så havde han ikke mere mana. Det var meget problematisk for botlane Blitzcrank. Det næste, der gjorde noget ved, det er Cho'Gath. Cho'Gaths ult er blevet buffed simpelthen. Hans range er sat op på 25 meter, og cast time det er halveret, så du ikke kan flashe væk, eller Sonjas, Velat, Paul, whatever, væk fra det. Det næste igen, det er Kha'Zix. Kha'Zix han er blevet meget nerfed i sidste patches, og han er også blevet buff på nogle ting, så man ved ikke helt, hvor fanden den her champ den går hen, men hans E er i hvert fald blevet buff den her patch. 2 sekunder reduced på E, og det... Jeg kan ikke se det store i det, men selvfølgelig er det en buff til ham, men det ændrer ikke særlig meget på ham, efter hvad jeg tror. Det næste det er Malzahar. Malzahars ult det er blevet buff simpelthen, med 50 mana cost mindre. Og jeg kan ikke se det store i den her ændring, udover at vi muligvis kommer til at se om mere nu, og den endelig er blevet ændret lidt i. Det næste igen er Pantheon. Pantheons ult er blevet nerfed simpelthen. Han kan ikke bruge andre abilities, imens at han lander sit ult. Det næste igen er Soraka. Soraka, hende har vi set rigtig meget i top lane, og i LCS mid lane. Jeg har ikke set den særlig meget i solo queue eller duo queue mid lane. Men hun er oprindeligt en support jo. Det er det, som Riot de prøver at formidle mere om til. Hendes Q den skader mindre, men til gengæld gør det så, at hun kan bruge sit W, hvilket er hendes heal oftere hver eneste gang, at hun rammer med sin Q. Hendes E er også blevet bedre scalet, set på den måde, at hver eneste gang du bruger det, så koster det 50 mana, når du bruger det på en anden champion. Og det i stedet for at skulle være gratis, fordi så gik man jo bare top lane eller mid lane med hende, og så brugte man det bare til at harass med. Og det ønsker Riot simpelthen ikke. Udyr. Udyrs E er blevet buff set på den måde, at nu kan du se, hvornår du kan bruge Beer Stance igen for at stunne en enemy champion. Og så har vi et par box fixes. Nami for eksempel, hendes Q. Før i tiden, der kunne du bruge det mod Jarvan, som åbenbart ikke kunne bruge Cataclysm. Jeg har ikke set det, vil jeg gerne lige sige. Jeg mindes, at jeg har set med Malphite Unstoppable Force, men det er en meget lille ting, men selvfølgelig er den meget vigtig, fordi det kan virkelig ødelægge en teamfight for det andet hold. Og det næste, det er Sejuani. Hendes Q er blevet fixed. Det er meget sjovt, fordi jeg spillede en her i den her uge, fordi at hun har været free to play. Og der har jeg oplevet den her bug rigtig mange gange. Specielt ved Blue Buff og også ved Enemy Champions, hvor jeg rent faktisk skader den, men de bliver ikke knocked up. Og det var en meget stor fejl efter hvad jeg så, men til gengæld bliver hun ikke spillet særlig meget, og det synes jeg rent faktisk er rigtig ærgerligt. I min mening, der er hun nok en af de mest tanky junglers, du kan vælge i hele det her spil. Twisted Treeline og Crystal Scar, der er Twin Shadows, det kan nu se traps, sådan noget som Caitlyn's W. Det er en lille bugfix, tror jeg, men det er rent faktisk meget fedt, at man nu endelig kan se det, selvom jeg ikke tror, at særlig mange lægger mærke til det. Twisted Treeline. Nu kommer turrets simpelthen til at kunne skade mere, lidt ligesom i Summoner's Rift. Udover at de kommer til at blive lidt bedre. Så det gør, at man næsten ikke kan dive folk mere i Twisted Treeline. Eller det bliver i hvert fald meget sværere. I stedet for i Summoner's Rift, så i stedet for 20%, så 25% i Twisted Treeline, og den kan nu gå op til 25% i stedet for 60%, som den er lige nu i Summoner's Rift. Turrets er også gået hen og blevet buffed. I stedet for at miste 150 armor og magic resist, så mister de kun 75 armor og magic resist. Hver eneste gang der er en modstanders minions tæt på. Twisted Treeline Jungle, den er simpelthen blevet sværere nu, vil jeg i hvert fald kalde det. De store minions, de er simpelthen blevet sværere at skulle dræbe, hvorimod de mindre, de er blevet lettere. Selvfølgelig er det overall nerf,
Men det er gjort sådan, at du ikke kan stjæle den store eller et eller andet, når du invader meget hurtigt. Så du ikke bare kan gå over og bruge en QWE eller et eller andet, whatever, og så smite den bagefter, så den anden taber den simpelthen. Det har gjort det meget sværere at skulle counter jungle nu. De sidste to ting, jeg vil snakke om, det er team builder. Nu kan du endelig se din team builder wins losses på de normal win losses. Og det, ja, det er egentlig bare en opgradering på det. Og så kommer der 2 nye skins, som der er Blade Queen Lissandra og River Spirit Nami. Lissandra har kun 2 skins lige nu. Jeg ved ikke helt med Nami, men det er vel fint nok, at de endelig får nogle skins, man kan vælge mellem nu. Og så vil jeg bare gerne lige sige tak, fordi I så med, og følg med, subscribe, like, hvis I kan lide den her video. Comment, hvad I synes, jeg endelig skulle gøre bedre, og ellers, ja, vi ses næste gang. Hej!